Jeg hedder Alex, og jeg er 8 år, og jeg skal danse Michael Jackson. Du får et godt trick af mig og Mikkel, ikke? Hvis du skal vinde de der dommer lige fra starten af, så tager du lige hatten på, ikke? Og så moonwalker du dig ind. Yes, yes, yes. Ja, ja, ja. Nå. Hvem er din idol? Michael Jackson. Og hvem har lært dig at moonwalke sådan? Mig selv. Og så min storebror har også lært mig lidt. Ej, din storebror har lært dig lidt. Ja. Det er ham. Hvad hedder du? Jeg hedder Alex. Jeg synes, du skal starte. Okay. Det bliver en YouTube-vinder, det der. Det kan jeg godt regne med. Underholdende, og jeg elsker Michael Jackson, og nu elsker jeg sgu også dig. Nej, hvor er du skøn. Du udstråler så meget i det, du gør. Du elsker det, ikke også? Jo. Og vil du gøre det igen og igen og igen, hvis du kunne? Ja. Ej, hvor var det skønt. Du er rigtig dygtig, du er en skøn danser, og du har selv Michael Jacksons udtryk. Heldigvis ligner du ham ikke. Men altså, det var virkelig imponerende. Du er skøn. Du er en lille røver, og jeg tager slet ikke at tænke på, hvad der sker med dig, når du kommer i puberteten, hvis du fortsætter med de bevægelser der. Hvor gammel er du er? 8. Sådan! Som Martin siger, så kan jeg ikke lide børn, der optræder. Gider jeg se det en gang til? Jeg må følge mit hjerte, Alex. Det bliver jeg nødt til.